Hej og velkommen til den her video. I dag der skal vi lave røde himmel, battery level low. Dagbloggen, så er vi i gang med at lave røde himmel jo. Jack er her, så er Asger her. Og i dag der skal vi lave en rigtig fed fest med Lyra Valenza og Rojæger og Nettekno. Hej. Ja. 2000. Det her, det er en dårlig oplevelse. Jeg vil fraråde røde himmel. I know I'm human. Situationen her, hvor strømmen er gået, Cornelius. Det var på en aften meget ligesom denne. Syv børn var på ungdomshuset og arrangerede røde himmel, da strømmen gik. Hvad der skete efter, vi chokerer dig. Simon, ja. Hej så meget. Tak. Hej så meget. Næsten. Ja. Og det er godt. Ja. Og du har fået en øl, kan jeg se. Ja, jeg drikker lige en Royal. Åh, lækkert. En Royal. Skål på det. Ja. Det er godt at være i Odense igen. Det er faktisk, ja. Altså, det er helt værd. Det er godt stadigvæk at være i Odense. Det er stadig fantastisk at være i Odense. Og de har stadigvæk blå drinks. Break it!
Hvad så bloggen? Hej bloggen, det er Røde Himmel nummer 37. I aften, der har vi tænkt os at dræbe mennesker. Ja, på scenen live. På scenen live. Mens der er en, der spiller trombone. Og det, vi har ikke sagt det. Altså det har vi så nu ikke, men vi har ikke sagt det før. Nej, dem der er her, de ved det ikke. Nej. Så det bliver en overraskelse. Ingen ved noget, kun mig og Alexander. Ja. Men vi skal nok filme det, så se videre i mere i videoen om det. Okay. Vi har fundet ham, vi skal dræbe. Og fuck. Hej, Erik. Tribute to Whitney Houston. Hi, Eric. Hey, what's up? What's up? Ikke så meget. We weren't talking about Killing Jack at all. Oh, I don't know that. Okay, Eric is in. Okay. So that's where we got now? Yes. Det er ham derovre. Au! For satan! Hey, Jack! Hey, man! Gør det godt! Det er en fest, det her. Ja. Er det den fedeste aften i dit liv? Det er den fedeste aften i dit liv. Hvad ville du gøre, hvis det var den sidste dag i dit liv? Hvis du kun havde en dag tilbage? Jeg tror, jeg vil... Okay, Silla. Jeg håber ikke, der kommer flere i aften. Prøv at gå helt amok. Prøv at gå fuldstændig amok. Så gør vi slow motion. Everybody was kung fu fighting. Those kids were fastest. Wow. Walk back, kingdom. Går mod lys. Går mod